Velkommen til rummet, part 2. Det bliver spændende. Her der er der en af rummets store hemmeligheder. Den er delt op i to. Så det er helt vildt. Det er fascinerende. Og der er 1, 2, 3. Så, men I kan se, der er noget deroppe, som der er mange spændende ting her. Uha, kan I se det? Det er spændende. Det er stikkontakt. Den er godt nok gammel. Men her er der 9 styk glas i denne her. Prøv at se. Der er en ledning. Er det internetledning? Der er noget, vi står rundt. Det er altid spændende at lære noget nyt. Så ja. Og stikkontakt. Så det er vildt spændende. Så nu tager vi en rundtur. Kan I se? Rummet er spændende. Men wow. Der er nogle pærer, der virker. Det vidste jeg heller ikke om rummet. Så 2 nye ting, som jeg ikke vidste om rummet. Spændende. Jamen, det kommer en par 3, så bliv hængende, for det bliver rigtig godt.